Rodriguez from Portugal. Og så er det tid til at få hunden ind. Vi starter med vinderen af gruppe 1, Old English Sheepdog. Så er det gruppe 2, Bernersenden. Gruppe 3, Carrie Blue Terrier. Så er det gruppe 4, Rohold Standardgravhund. Og gruppe 5, Farvehound. Gruppe 6, Petit Basset Griffon Vendéen. Gruppe 7, det er Gordon Setter. Gruppe 8, Engelsk Springer Spaniel. Gruppe 9, Bichon Frisé. Og så er det den sidste af gruppevinderne, gruppe 10, Afghansk Mønne. Hej, Vivi! Lad os give dem en hånd, lad os gøre det til en festlig afslutning her på en god lang dag. Både handler og hunde skal lige peppes lidt op her til sidst. Og hvis man ønsker at følge konkurrencen i årets hund, kommer Portugal som 21 kommer fra Rusland. En enkelt af dem kommer fra Serbien, 3 fra Slovakiet, 4 fra Slovenien, 3 fra Spanien og hele 967. Og det er Petit Basset Griffon Vendéen, der er på bordet. Tjekkiet, der er en enkelt hund fra det land. 73 hunde kommer fra Tyskland, 3 fra Ungarn, men flertallet af hunde her i dag, de kommer fra Danmark. 2742 hunde. Og så går vi over i gruppe 7, og det er Gordon Setter. Og så går vi til gruppe 8, det er Engelsk Springer Spaniel. Og så går vi til gruppe 10, Afghansk Mønne.
også uhåret gravhund i standardstørrelse. Er det tid til at afsløre bedsten showvinderne? Og på en 4. plads. Mine damer og herrer, Carrie Blue, katalog nummer 1772. Hjertelig tillykke. Og English Sheepdog, katalog nummer 542. Hjertelig tillykke. Mine damer og herrer, vinder og bedste show. Katalog nummer 25, 31 og på den anden plads altså Gordon Setter. Katalog nummer 33, 98. Hjertelig tillykke.